Hej, jeg står her med Head Speed MP Lite, en topcatcher fra Head Speed-serien. En serie, som har fokus på at give dig en hurtigere catcherføring og et hurtigere spil. Catcheren her vejer kun 275 gram, så er egentlig lettere i den her Speed-serie. Det gør også, at du får en catcher til mange typer af spillere, både junior, damer eller motionister, der gerne vil have en lidt lettere catcher, men også en hurtigere catcher, som ikke er så hård ved både arm og skulder. Catcheren leveres med en forekstrafstang fra starten af, men vi anbefaler altid at sætte en ny strenge, fordi en spilindskab bliver bare meget, meget bedre ved at få en professionel opstreng fra en af vores opstrenger over vores butik. Udover det har den speed grommets rundt i hele rammen. Det er de her bøstninger, som giver endnu mere kraft og endnu mere fart ud af dine slag fra især bagbane til bagbane. Med Orthetic hernede får du også mere føling med din power, plus Graphene 360 giver dig den sidste kraft, uden at give mere kraft selv. En topcatcher med fokus på mere fart, mere speed, især for den offensive spiller, der gerne vil frem i banen og styre hele kampen. Så det her er et rigtig godt bud. Prøv den dag. God fornøjelse.